dronning Ingrid blev købt af den amerikanske hjælpeorganisation Mercy Ships. De brugte 8 år på at ombygge jernbanefærgen, så hun kunne bruges som et flydende hospital. Alle de omkring 400 frivillige kan nu bo og spise ombord. Og skibet har endda egen skole, hvor de frivilliges børn kan få undervisning. Den største ombygning var at indsætte et nyt dæk, så der blev plads til hospitalet. Det her, det er jo det magiske dæk. Det er jo et dæk, der er sat ind. Det er ikke noget, der har bygget, der er blevet lavet originalt. Det her dæk, der er blevet sat ind. Det vi står på nu, er faktisk vogndækket. Det var her, togene kørte ind og holdt i gamle dage. Helt grobunden for, hvem jeg er, og hvorfor jeg er blevet skibsofficer i dag, er jo i virkeligheden det, du ser bag ved mig. Altså, det er det her skib. Hvis du kigger ned i gulvet, så kan du ligesom se, eller så kan man se de gamle spor fra dengang, at det stadigvæk var en togfærge. Og de kører så hele vejen ind under stadigvæk. Og hernede, der har vi så alt vores container med alt det udstyr, vi får ombord. Proviant, stores, ting vi skal bruge for at kunne drive et moderne hospitalskib. Og det her er jo den gamle, originale hækport. Den kan åbne endnu, har jeg ladet mig fortælle. Men jeg har ikke set det. Jeg kan huske, at jeg kom ombord, og jeg gik herned, og jeg ligesom kunne se de gamle spor, der stadigvæk var her, og mærkerne, der hænger rundt omkring, at jeg fik simpelthen bare et sug i maven. Ikke? Altså, det er jo minder. Det er jo virkelig bare minder. Ikke? Og det er jo utroligt svært at beskrive, hvordan det er, fordi det er bare helt specielt. Det er en kæmpe oplevelse, og det er en hel masse følelser, der kommer væltende ind, når man rent faktisk står her og ved, at det var her, det hele startede for mit vedkommende. Det er virkelig, virkelig, virkelig specielt. Det vi går ind i nu, det er kabyssen, og det er der, hvor de rent faktisk laver mad. Og de laver 1.200 måltider om dagen. Især ris spiser de rigtig meget af, så nu synes jeg, vi skal prøve at gå ud og kigge, hvad de rent faktisk er ved at lave. Hej. Det er jo alt sammen originalt, det her. Det er alt sammen tilbage fra den gode gamle storebæltstid. Og det er det, man ikke så tilbage i 1997. Alt det her, ikke?